tror, at hun er helt... Er I okay, to? Er du så? Hvad er det med dig, Basse? Hvad er hun for en? Er hun ren? Ja, det er hun. Ja, hun er en old English. Ja. Ja. Er hende her også? Er hun det? Hold da kæft. Ja, men de kan se så forskellige ud, ikke? Ja, helt sikkert, hun er fin. Hvor har du hende derfra? Hun ser super sød ud. Hun er oppe fra Tostrup. Ja, hvor er de? Det er min kæreste. Jeg kan sgu ikke huske det i virkeligheden. Nancy. Er I okay, to? Og bare nogle gange kommer man sådan lidt op og køre, og så... Jeg har bare aldrig set Uma sige fra på den måde. Det er altså ikke den måde, man får venner på. Nej, men det kan jo være, at de bliver venner næste gang, jo. Det er jo det. Ja. Skal vi lige lade dem snuse en gang? Ja, det synes jeg er en god idé. Skal vi lige prøve at se om det? Er I okay, to? Og bare nogle gange kommer man sådan lidt op og køre. Det går ikke. Ikke lige i dag i hvert fald. Ja, jeg står her med Lucy og hunden Yndi. Kan du fortælle os lidt om parken og hunden? Ja, altså vi står jo i Søndermarken nu, som ligger i Valby, Frederiksberg. Og her har jeg kommet med Yndi, lige siden jeg fik hende, da hun var 8 uger gammel. Ja, og hun er rigtig glad for at være hernede. Der er sådan et område, hvor man må have løse hunde, og det er også det, vi står i lige nu. Jeg har hende så i snor, så hun kan være lidt med på billedet, og det er hun ikke særlig tilfreds med, fordi hun vil rigtig gerne ud og løbe med de andre hunde. Så hun står her og trækker lidt. Ja. Men vi er rigtig glade for at komme hernede, og der kommer rigtig mange forskellige hunde, og man får mødt rigtig mange forskellige hunde. Og hvis man ikke så meget om hunde i forvejen, så kommer man hurtigt til det, efter at have været hernede. Og du siger, at du godt kan snakke med Yndi. Ja, det kan jeg. Det var ikke altid, at hun gider at høre efter, hvad jeg siger. Så, men jeg tror godt, hun forstår mig. Og så kan hun så bare vælge at være ligeglad. Og sådan er det, hvis når man har sådan en bulldog, så er det ikke altid, de gider gøre, hvad man siger. Er der specielt noget, hun vælger at være ligeglad med? Ja, hvis det er noget kedeligt, så er hun ligeglad ved det. Så gider hun ikke. Jamen, hvis man er i gang med at lege, og man skal komme. Eller hvis der er noget, man ikke må bide i, som man gerne vil bide i. Så, men det går jo også den anden vej. Hun kan jo også snakke med mig. Jeg kan jo også godt forstå, hvad hun siger. Hun har jo også et sprog. Ikke så meget i, hvad de siger, men mere sådan i, hvordan deres kropssprog er. Og hvordan de opfører sig. Hvad udtrykker hun så over for dig? Jamen, det kan jo være mange forskellige ting. Altså, det kan jo være, at hun er bange, eller at hun er oppe at køre, eller se der. Ikke venligt. Skal du have lov at kysse dem? Ja. Altså, lige nu har hun jo for eksempel meget lyd på, men hun er ikke sur, hun er glad, hun har en hale, der lover. Ja. Så på den måde, så kan hun jo også fortælle mig noget om, hvordan hun har det. Ja. Okay, tak skal du have. Ja. Ja. Kunne I bruge det? Ja.
Attends. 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 Kender det ikke til mig? Første gang, så kan du se, at min mor er ude. Anden gang, så optager. Ja, jeg står her med Katrine og Mante. Og Mante, han er kun 6 måneder gammel. Kan du fortælle lidt om ham? Ja, han er en engelsk Staffordshire Bullterrier, og jeg fik ham der, da han var de 8 uger der. Ja. Og han er en rigtig dejlig hund, rigtig dejlig race, rigtig lærenem. Han er kendt som, hans race er kendt som barnepigehund i England, fordi at de er så gode til børn generelt. Så han er min første hund, og jeg er rigtig glad for ham. Aha. Og jeg fik ham, fordi at jeg synes, der blev lidt tomt derhjemme. Jeg bor alene, så har jeg brug for lidt selskab, og havde ikke lyst til at gå ud og få en lille unge i maven lige nu, så jeg øver mig lidt med at være hundemor. Ja, du siger, at han er rigtig lærenem. Hvad lærer du ham? Jamen, jeg lærer ham sådan noget som sit og dæk og kom, når man kalder, og meget med det der godbidprincip med at belønne dem, ikke, når de gør noget godt. Nå, Ja. så giver du ham en god bid, hvis Ja. han kommer, når han skal på kommando og så videre. Ja. Det synes jeg har haft rigtig god gavn med. Aha. Så du siger også, at du godt kan snakke med Mante. Ja, eller snak. Jeg tror ikke på, at han forstår ordret, hvad jeg siger, men jeg tror, at det er rigtig vigtigt med toneleje. Så han forstår, om jeg er lidt sur på ham, eller om det, han gør, er godt. Og det samme den anden vej. Altså, jeg kan jo også mærke, hvis han er ydmyg, eller bange, eller glad, ikke? Altså, man lærer rigtig hurtigt at læse hinanden, tror jeg. Ja. Ja, gider ikke at være i snor. Nej. Nej, du lufter ham mad hernede i Søndermarken, Ja, ikke? det gør jeg. Og vi er rigtig glade for at komme her. Det er rigtig vigtigt for hunden, at de bliver socialiseret. Ja. Og det gør de kun på den måde, at de får lov at rende rundt og være hunden herover Og de skal møde andre hunde Ja. og så videre. og lære også andre hundes sprog at kende, ikke? Så at sige. Aha. Ja, det tror jeg er rigtig vigtigt. Okay. Tak skal du have, Katrine. Selv tak.